velkommen til den her video. I den her video har jeg Sabrina med. Og det er meget længe siden, jeg har Sabrina med, fordi det var kun en af mine første videoer næsten. Og vi skal åbne nogle kasser. Nogle ting i. Hvad for en kasse du har, Sabrina? Ja, så. Kan du vise det til kammerat? Hvad er det? Kat. Miau. Miki. Kan du åbne den? En ben ind i Hello Kitty. Næste ting. Hvad er det? Søhest, tror jeg. Søhest. Søhest. Næste. Miki. Hello Kitty, bare en mindre udgave. Og hund. Okay. Wow. I min er der en hest, tror jeg. Og en kanin. Og en ugne. Og en bin. Nå, hvad så? Nå så. Hvad for nogen vil du gerne have, hvis du skulle jeg med dem? Den her. Du må tage så mange du vil. Den her. Den her og den her og den der. Så, det er nok. Og så, hvor mange har du så? 1, 2, 3, 4. Så får du også den her ben. Ja, hej. Hej, hvor er du? Nu bare kigger. Bare kigger rundt. Hvor er du? Video bare kort, men nu skal vi sige tak for at være med. Jeg håber, at I kunne i videoen, og vi har ikke sige, at have flere videoer med Sabrina. Yay. Og vi har også en hukku med her. Nå, men subscribe og jeg ikke, om Sabrina skal med. Og så skriv nok en tal, om vi synes, at det er sådan, Sabrina er med. Vi ses. Skal vi ses på ven, Sabrina? Det er fint. Ja, farvel. Okay. Farvel.